Hej. I dag der vil jeg lige prøve at vise jer nogle af vores vaskenet. De kommer i 3 forskellige størrelser. Og her, der ser I det mindste af dem. Super fint til for eksempel hjemme i privaten. Men uanset hvad, så kan I se her, at det er sådan rimelig grovmaskeret. Og her er der et fint markat, hvor man kan skrive på. Jan, han brugte de her vaskenet, da han havde rengøringsfirma. Fordi at man jo så gør rent de mange forskellige steder, og de kludene og mopperne har forskellige hjem, jamen så var det jo simpelthen bare at skrive, hvor man gjorde rent henne. Og så havde man simpelthen det her net, som man bare kunne kaste ind og vaske med det samme. Sindssygt smart, fordi så sikrer man sig ligesom, at det hele er et sted samlet. Så til erhverv, der er dem her så rigtig brugbare, særligt for rengøringsvirksomheder. Men her ser jeg det største. Det er 75 x 100 cm. Og det er sådan, at der er rigtig mange fodboldklubber, der bruger vores vaskenet. Simpelthen fordi det er praktisk til alt det her fodboldtøj. Så det er også en måde at holde styr på det på. Ja, hop ind og se dem. Altid en fast lav pris. 1 til 3 dages levering. Vi ses på shoppen.